grunden til, at jeg valgte en højskole, det var, at der var noget projekt og noget frivilligt arbejde. Fordi at det giver bare en anden livsglæde, at man ser nogle andre blive glade for, når man gør for dem. Frivilligt arbejde, vi laver her på Zanzibar Højskolen, har lidt flere ben at stå på, om man vil. Der er jo hosserne, vores hands-on Zanzibar, som når de normale højskoleelever har undervisning, så er de ude og undervise. Nogle dage er de på skolerne, nogle dage er de her på skolen og får besøg af masajer eller lokale og underviser dem i engelsk. Jeg tror, jeg har valgt hands-on Zanzibar, fordi at jeg var meget i tvivl om, hvad jeg skulle vælge hjemmefra. Om jeg skulle vælge at lave noget frivilligt arbejde, eller om jeg skulle vælge at tage på højskole. Så jeg synes, det var mega fedt, at man kunne få både højskole og frivilligt arbejde i en pakke. Og så er der det projektarbejde, som vi alle sammen er fælles om at lave. De projekter, vi har, er blandt andet, jeg er på et projekt, hvor vi skal renovere en sportsbane, som et hold fra august 2016 faktisk har lavet som deres projekt, og det er så blevet brugt så meget, at den er gået i stykker, så den har vi været i gang med at renovere. Jeg synes, det er en vigtig del, at man er her, at man også får et forhold til dem, der er i byen, og man kommer ud, og så er der på egen hånd. Det frivillige arbejde og projektarbejdet for mig, synes jeg er super spændende og super givende at være med til. Jeg var personligt lidt i tvivl om jeg skulle være med på hands-on Zanzibar, eller om jeg skulle tage højskolen. Og så er det bare fedt at kunne vælge højskolen, fordi jeg synes også fagene var spændende, og så fik jeg stadigvæk mulighed for at deltage i frivilligt arbejde og noget projektarbejde, fordi det deltager vi alle sammen i.